Ja, hej, jeg hedder Lars A. Jeg har lige banket alle mine elever i hockey. Det er derfor, jeg har det her mærkelige tøj på. Jeg skal jo også lige have mine kloge briller på, så kan jeg bliver ikke klogere af at have briller på, men så kan jeg i hvert fald bedre se dig. Nå, jeg skal også lige have noget andet tøj på. Sådan. Ja, jeg hedder Lars A. Jeg er filosofilærer på Ungdomshøjskole over ved Aarhus. Og jeg er også idéhistoriker, så jeg elsker idéer. Alle mulige tossede idéer, både nye og gamle og ældgamle. Og så kan jeg lide gode idéer, og idéer om det gode, og ja, også om det onde. Og idéer om frihed. Hvornår er man egentlig fri? Og hvordan kan det være, at man nogle gange får dårlig samvittighed? Og her på Metafysisk Institut, der er jeg bare klar til at filosofere om alt med alle.